Skal de børn, der er født siden 2010, aldrig nogensinde, som i nogensinde, have lov at købe en pakke cigaretter? Det mener regeringen, men er det den rigtige vej at gå? Spørgsmålet er åbent. Dette er debatten. I to år under corona, der diskuterede vi jo stort set ikke andet end sundhedspolitik dag efter dag og uge efter uge. Det er der en grund til, og nu er det tilbage i toppen af dagsordenen tirsdag kl. 17. Der fremlagde regeringen et længe ventet udspil på det her område. Vi diskuterer det i aften med fra Christiansborg. Medlem af Folketinget for Enhedslisten, Pernille Skipper. Ved siden af hende står politisk ordfører fra Socialdemokratiet, Christian Rabia Madsen. Ved siden af de to politikere, der står to af dem, det hele handler om, det er Vilja Blankholm Kjellerup. Hun går i 9. klasse. Ved siden af Vilja, der står Maria Bøge Blindstrup, som er formand for Landssammenslutningen af Handelsskoleelever. I aften skal I også møde Leif Vestergaard Pedersen. Han er formand for Etisk Råd, forhenværende direktør i Kræftens Bekæmpelse. Og hvis der er nogen, der står sammen i den her debat, så er det jo Kræftens Bekæmpelse og tobaksproducenterne, repræsenteret i aften af direktør Tine Marie Andersen. Ved siden af Andersen, der har vi sygeplejerske på Rigshospitalet Nicoline Sjøberg, og så har vi en anden herre, der arbejder også på Rigshospitalet, nemlig overlæge Niels Højby i øvrigt, forhenværende medlem af Regionsrådet for Liberal Alliance. Husk, at du efter programmet kan gå ind og stille spørgsmål til flere af gæsterne. Det foregår jo som altid, som hver uge efter udsendelsen på DR.dk i det, der hedder Tæt på. Men nu og direkte frem til kl. 21 er det programmet, der samler danskerne om det, der deler os debatten. Tirsdag præsenterede sundhedsminister Magnus Heunicke regeringens nye sundhedsreform, der blandt andet vil sikre, at færre unge begynder at ryge. Vi foreslår en nikotinfri generation 2010. Regeringen ønsker også, at unge skal drikke mindre og begynde at drikke senere, end de gør i dag. Derfor vil man hæve aldersgrænsen på salg af al alkohol fra 16 til 18 år. I dag kan man købe alkohol med en alkoholprocent under 16,5, fra man fylder 16. I Europa ligger de danske unge blandt dem, der drikker hyppigst og som oftest har prøvet at være fuld. Ifølge WHO's rapport fra 2020 har 65% af de danske 15-årige drukket alkohol inden for den seneste måned, og 42% har prøvet at være fuld mere end én gang. Det tal er næsten dobbelt så højt som gennemsnittet i Europa. Frederik Vad Nielsen, du har sagt, at I i DSU, altså Ungdomspartiet, så vil I bekæmpe det her forslag med næb og kløer. Hvorfor? Fordi vi har en ungdomsgeneration, der gør alt det, politikerne siger, de skal. De begår mindre vold, de drikker mindre, de tager mere uddannelse, de arbejder, de stemmer til valgene, de er de mest demokratisk engagerede i Europa. Og alligevel så siger politikerne, I gør det godt, I drikker mindre, men vi laver totalforbud, der skal alle over en kamp. Det forstår jeg simpelthen ikke. Kernen i din kritik er, det er at sige, det er manglende tillid, ikke? Ja, hvis nu udviklingen gik den forkerte vej, så kunne jeg godt forstå det her. Men vi har en udvikling, der går den rigtige vej. Måske skulle vi indgå en dialog med de unge om, hvordan vi kunne skubbe på den udvikling, i stedet for at sige, at alle 17-årige kan ikke finde ud af at købe en øl i Netto. Christian Rabia Madsen, hvorfor lytter I ikke til jeres eget ungdomsparti, der siger, at det her det er lodret forkert? I udviser ikke de unge tillid og respekt. Det synes jeg også, vi gør. Altså, jeg hører Frederik sige, at du er enig i problemstillingen, at vi skal have de unge til at drikke noget mindre, og den der europarekord er der ikke nogen af os, der er stolte af. Så er vi lidt smule uenige om, hvordan vi skal nå derhen. Jeg synes, vi har talt for meget om det og handlet for lidt, og derfor så går vi lidt mere til Macronerne nu med en alkoholgrænse på 18, som betyder, at de forældre bliver skubbet ind og kommer til at skulle forholde sig lidt mere aktivt til, hvad der skal drikkes, hvornår der skal drikkes og hvor oftest der skal drikkes. Du siger, det er et myndiggørelsesprojekt. Hvad mener du med det, Frederik? Jamen det mener, det er, at jeg synes, vi skal have et samfund, hvor vi belønner mennesker, der går i den retning, der er bedst for dem selv og for vores fællesskab. Og det er jo det, vi ser her. Altså unge tager hver eneste dag ansvar på ungdomsuddannelser, derhjemme ved køkkenbordet, andre steder i foreningslivet tager ansvar for at lave nogle spilleregler. Og det går for langsomt. Jeg synes også, ligesom du, at vi skal lave nogle regler, der skubber bag på udviklingen. Men det går i en rigtig retning, så hvorfor lave et totalforbud? Jeg mener, det er en umyndiggørende politik, fordi den siger, at der ikke findes et eneste ung menneske på 17 år, der kan håndtere at købe en dåseøl i Netto. Det mener jeg er umyndiggørende. Jakob Skyggebjerg, du siger jo, du ville ønske, at der havde været nogle andre regler, da du var yngre, end du er nu. Hvorfor? Det er fordi, jeg synes, det er fucked up, at vi har en alkoholkultur i Danmark, hvor at man, når man går i grundskolen og skal gå i 8. og 9. klasse eller første år på gymnasiet, så for at være en del af det sociale samvær, så skal man drikke alkohol, og man skal helst drikke meget alkohol. Hvordan oplever man det? Hvordan oplever man den forventning?
Altså, det tror jeg, alle kan genkende sig selv i, hvis de har været til en gymnasiefest i 1. G, eller de har været til efterfesten efter 9. klasses afgangsfesten. Altså, så bliver der drukket tæt. Og det ser vi også i tallene, at danske unge er de bedste til at drikke tæt i Europa. Og det er simpelthen ikke godt nok. Vi ekskluderer så mange unge fra det fællesskab, fordi de ikke vil være med til den her kampdruk. Og det kan både være religiøse årsager, men det kan også være sociale årsager, man simpelthen ikke har lyst til at være med. Er det rigtigt, Marie Bøge-Blindstrup? Jeg kan jo godt være meget bekymret for, at hvis man laver det her forbud, at man så flytter festerne ud fra gymnasierne. Fordi at på vores ungdomsuddannelser, der kan alle blive inviteret, og vi kan skabe nogle trygge rammer, hvor vi faktisk kan ændre kulturen. Hvis vi gør det sværere at holde fester på f.eks. ungdomsuddannelserne, så bliver det andre steder, det kan blive privatfester ude i byen, som slet ikke er lige så inkluderende og nemmere at regulere, som det er til gymnasiefester f.eks. Men det er vigtigt for mig, at det sociale samvær i slutningen af vores grundskole og på gymnasiet ikke drejer sig om alkohol. Så jeg synes, præmissen er grundlæggende forkert. Jeg synes simpelthen ikke, at præmissen for at være en del af det sociale fællesskab i den tid, hvor man modnes og udvikler sig og danner sin egen identitet, skal dreje sig om, at man skal være fuld. Og du siger i virkeligheden, som du beskrev det før, Skyggebjerg, så siger du ikke, fordi der står alkohol på bordet, eller at det er noget, man kan. Du siger, at det er simpelthen en del af forventningen. Det er en del af forventningen i vores samfund lige nu, og det synes jeg er super ærgerligt. Vi har en generation af unge, der er virkelig dygtige til at tale om grænser og hinandens forventninger til hinanden. Og det tror jeg også, man kan styrke på ungdomsuddannelserne. For eksempel ved at snakke om alkoholpolitikker og snakke om de forventninger, vi har til hinanden. Det skal være okay at sige nej til at drikke, men der skal også være mulighed for, at man kan deltage i fester på vores ungdomsuddannelser. Men er det okay, at sige nej, sige fra i dag? Hvad sker der så? Jamen, altså i dag er der i den grad i gang med at ske en kulturændring blandt unge, hvor man får et bedre forhold til alkohol, og det er nemmere at sige nej. Men det laver ikke om på, at de mange unge, som ikke har lyst til at være med til de her fester, hvor man drikker meget alkohol, og det er forventningen, man drikker alkohol, og man bliver spurgt, hvorfor er det, du ikke drikker alkohol i dag, eller hvorfor er det, du ikke drikker nok, eller skal du ikke lige have en ekstra øl? Det holder virkelig mange uden for fællesskabet. Venstre? Jeg kan godt frygte, at det ikke er de her 4-5 gymnasiefester om året, der skaber den her kultur. Hvis vi fjerner dem, så fjerner vi også muligheden for at skabe en bedre kultur. Og du siger i virkeligheden før, at du frygter, at hvis festerne rykker væk fra gymnasierne, handelsskoler og teknisk skole, hvad sker der så? Så er jeg bange for, at der er folk, der ikke bliver inviteret ind i det sociale fællesskab, at man faktisk ved at fravælge alkoholen bliver ekskluderet frem for, at man kan regulere nogle gymnasiefester, hvor det kan være trygt. Vilje Blankholm Kjellerup, hvordan oplever man den her forventning om, at det der med at drikke, det er noget, man gør, og hvis ikke man gør det, så har man noget at forklare? Altså, jeg har klassekammerater i 9. klasse, som simpelthen er bange for at komme i gymnasiet, fordi de har aldrig prøvet at drikke. De har ikke lyst til at drikke, men de gider da ikke at være de der outsider, som aldrig har prøvet at få en genstand, når de starter på gymnasiet. Derudover så startede jeg som 13-årig med at drikke, fordi jeg godt ville være den her seje person, som jeg så det var. Jeg ville godt være den der, som lige tog next step. Og det synes jeg er ret sindssygt, og jeg håber og tror på, at den her regel om, at man ikke skal kunne købe det, inden man er 18, vil kunne gøre, at min lille søster der ikke føler det samme pres, som jeg gjorde. Hvad var det for et pres? Hvad var det for et billede, du siger, det var cool? Du havde et billede af, det var cool? Det havde jeg nemlig. Jeg havde et billede af, at jamen, hvis jeg gjorde det, så var jeg lidt mere voksen end alle de andre. Mm. Fordi jeg så, at det var det, de voksne gjorde. Og det var det i teenage-serier. Især, så ser man, at de seje børn, for at have det sjovt, der skal man altså drikke. Venstre? Ja, der synes jeg jo igen, man understreger, at det er de voksne, der er problemet. Det er de voksne rollemodeller, der skal gøre det bedre. Det er dem, vi kigger til, når vi kigger på vores alkoholkultur. Ja, altså selvfølgelig kan den her regel jo ikke stå alene. Man kan ikke bare sige, nu må du ikke købe alkohol som 16-17-årig. Det handler jo om et helt kulturskifte, og det kan godt være, at vi ikke kan se det lige i den her generation. Det er jeg sikker på, der kommer til at være rigtig mange, som stadigvæk vil drikke. Men jeg tror på, at det kan blive normalt, at man drikker som 18-årig, og det kan blive normalt, at vi kan opdrage vores børn med, at man starter som 18-årig. Og så kan det være, at man i stedet for at være rebelsk, når man er 13 år gammel, som jeg var, så måske venter til, man er 16 år gammel. Men man må ikke købe alkohol, når man er 13, og man skal slet ikke drikke alkohol, når man er 13 år gammel. Og jeg synes, det du siger nemlig viser det, der er problemet, nemlig at forældreansvaret er fuldstændig forsvundet fra den her diskussion. Og når man taler med skolelærer, når man taler med pædagoger, så noget af det, de siger, det er, det de oplever som den største forandring ved at arbejde i vores skole i dag, kontra for 10 og 15 år siden, det er, at forældresamarbejdet bliver vanskeligere og vanskeligere, fordi forældrene vil have, at skolerne skal påtage sig en større og større del af opdragelsesopgaven. Og hvis skolerne ikke kan, så skal staten gå ind og påtage sig den opgave. Jeg har det sådan, jeg vil gerne lave rigtig mange regler for at begrænse druk. Vi kan sænke alkoholprocenten, vi kan få det væk fra uddannelserne nogle steder, hvor det er slemt. Men forældrene bliver nødt til at stemple ind og lave nogle regler sammen med børn og elever og lærere,
fordi ellers så kommer vi ikke kulturen til. Det lyder grangivligt borgerligt, det du lige sagde nu. For, jeg mener ikke, det er borgerligt at insistere på, at forbud ikke løser alt i hele verden. Men lad os lige prøve at holde fast en gang, fordi det der er konsekvensen af det, du siger. Du siger, at forældrene skal ind og løfte den her opgave. Det er der nogen, der kan, og det er der nogen, der vil. Og så er der jo bare, hvis man ser på det, en del, der synes, at det her det er rigtig svært. Okay. Der er forældre, du kan høre det, du kan se det, det er det, man kan høre. Du sagde det selv på lærere og pædagoger, der siger, der er masser af forældre, som er i tvivl om grænsedragningen, og som også føler, at tingene flytter sig. Dem vil man hjælpe, hvis man lavede forbud. Nej. Hvorfor? Den vil man ikke hjælpe ved at lave et forbud. Fordi for det første, så hjælper man ikke nogen familier ved at lave et forbud. De snakke, vi skal have, dem skal man jo have i familien. Det er derfor, familien som institution er så vigtig. Fordi det er der, man ændrer normer, det er der, man ændrer værdier, det er der, man ændrer holdninger til spørgsmål. Det gør man ikke gennem forbud. Og hvis man så også interesserer sig en lille smule for, hvad der virker, det ved jeg ikke, om regeringen gør, men hvis man kigger lidt i tallene, så kan man jo se Holland, Spanien, Portugal, Frankrig, de har jo lige præcis indført det, og alle deres tal viser, at der så bare bliver meget mere det, der hedder binge drinking, som jo er massivt druk i weekenden. At de så, når de så endelig får fat i den her flaske vodka, så tyller de den ned og kan slet ikke styre det. Samtlige af deres tal viser, det virker ikke. Det er demokrat. Værsgo. Jamen, altså, det er jo i hvert fald ikke mine forældre, der har inspireret. Altså, det er jo ikke dem, der har sagt til mig, at det var en god idé at drikke. Det er ikke dem, der har fået mig til at synes, at det er sejt at drikke. Det er jo fordi, at jeg kan se, at okay, hvad kan jeg gøre nu for at få endnu mere status. Mine forældre har da altid sagt til mig, at det var da ikke en god idé. Vi har haft samtaler derhjemme. Men jeg tror alligevel, at der skal ske noget mere markant end bare men det lige, synes, at vi gør det noget tror jeg, der er nogen, der er uenige om, fordi den kultur, som I nævner, den er da skræmmende, og selvfølgelig er vi da enige om, at det ikke er okay, at man ikke har lyst til at gå på gymnasiet, fordi der er en drukkultur. Men spørgsmålet er bare, hvad er det for nogle virkemidler, når du selv siger her, du startede med at drikke som 13-årig, det er altså heller ikke lovligt at købe alkohol, så hvorfor tror du så, at det skulle afholde en 16-årig? Mm. Jamen, det tror jeg, fordi at hvis vi prøver at ændre vores indstilling til den måde, som vi ser det at købe alkohol på, så altså, jeg tror simpelthen, at som 13-årig, der så jeg frem til, at jeg kunne blive 16 år, og der kunne jeg købe alkohol. Jeg kunne se 9. klasserne på min skole, der købte alkohol, og der festede, og havde det mega sjovt, og de var bare så seje. Dem så jeg op til, og de var 16 år, og der var der ikke så langt mellem mig og en 16-årig, tænkte jeg på daværende tidspunkt. Så derfor tænkte jeg som 13-årig, at det var en god idé, fordi at jeg blev 16 lige om lidt. Så tror jeg altså, at hvis det er sådan, at vi opdrager vores børn med, at det er 18-årige, der drikker, i stedet for 16-årige, så tænker man, okay, måske kunne det være, at jeg kunne finde på andre ting at lave, mens jeg går på gymnasiet, end at drikke. Kort svar inden det. Jamen altså, vi kan jo bare se på de tal, at det ikke virker. Og derudover, så er det jo stadigvæk et spørgsmål om, tror man, at det er den vej frem? Tror man, at forbuddet hjælper? Fordi forbuddet, det frelægger ansvaret. Det frelægger præcis de snakke, som Frederik taler om, med forældrene. Det frelægger et spørgsmål. Altså, det er jo præcis ansvaret, man er nødt til at tage på sig og drøfte i familien. Christian Rabia, det er jo en til en rigtigt, hvad Frederik Vad siger før. Det, som mange lærere og pædagoger oplever, det er som om, at der er flere og flere opgaver, der vandrer fra hjemmet og forældrene over til dem, som om, at forældrene forventer, at de her institutioner, vi har, skal løse flere og flere opgaver. Det er det her vel præcis udtryk for. Vi diskuterer noget, som indtil for nylig har været betragtet, som noget, der hørte hjemme i privatlivet, noget, der hørte hjemme i familien, og nu vil I gå ind dybest set og sige til forældrene, der er endnu mindre, I behøver til jer af. Der er endnu mindre, der er jeres ansvar. Nej, det er jeg ikke enig i, og jeg vil bare som... Altså, jeg er meget optimistisk i forhold til fremtidige generationer, når jeg deltager i debatten her hele vejen rundt i øvrigt. Når det er sagt, så synes jeg jo, at vi med den lovgivning, vi foreslår her, jo faktisk rykker en pænt meget ansvar over på forældrene igen. Fordi vi siger, at det bliver ikke de unge, der skal købe alkohol. Vi synes ikke, man skal drikke, før man bliver 18. Men forældrene får en mulighed her for at sige, hvis ikke I skal købe alkohol, så gør vi det. Og så får man meget bedre mulighed for at have en holdning til at bestemme. Ha' en snak med de unge om, hvornår skal man så drikke alkohol, hvor meget skal man gøre det, og hvornår skal man ikke gøre det. Og i forhold til de der tal, du snakker om, Laura, så kan vi jo se, at vi er lykkedes med herhjemme. Både fordi vi har talt med de unge, været ude på institutionerne, uddannelsesinstitutionerne, men jo også fordi, at vi har hævet alkoholgrænsen, både i forhold til, når man kan købe øl, og når man kan købe stærk spiritus. Der er en helt klar sammenhæng imellem, at vi har hævet grænserne, og så at alkoholforbruget er gået ned blandt vores unge mennesker. Så der er en klar sammenhæng der. Blindstrup, det her med at sige, men altså, vi levede bedre og fornuftigere liv, hvis vi havde mindre af det her. Er det ikke et fair argument? Altså, man kan sige, at vi vil jo gerne have et opgør med den drukkultur, der er i dag. Men det er jo over en bred kamp. Altså, det er jo kun de unge, der er en del af det problem, og de voksne skal også gå forrest i den her debat. Og derfor synes jeg ikke bare, at man kan sige, at et forbud for 16-17-årige om at købe en øl, at det er løsningen på et så stort problem. Jeg er enig i, at der er generationsudfordringer. Altså, min generation, da jeg var ung, der minder det meget om
den beskrivelse, du giver. Så jeg er ikke noget forbillede på det her område, og min forældres generation er bestemt heller ikke. Så tallene lyver jo ikke der. Men de er nok ikke mere end de unge, faktisk. Der er nok enig. Ja. Så der er ikke noget at komme efter der. Men, og det kan de gøre bedre, det kan vi gøre bedre. Men der er dog alligevel det at sige, at hvis vi får unge mennesker til at undlade den der dødsdruk eller binge drinking fra en tidlig alder, så tager de ikke de der dårlige vaner med ind i deres voksendom. Og så vil det være sådan, at om nogle år, så vil de 30-årige, 35-årige, 45-årige, altså ikke mindre generelt. Det er derfor, vi sætter ind over for de unge, ikke? Alright, du sagde før, du ville ønske, at de her regler havde været der, ikke? Du ville ønske, men at du føler du ikke, at du afgiver noget? Føler du ikke, at man afgiver noget, at vores frihed bliver reduceret, hver gang man laver lovgivning som den, der er på bordet nu? Selvfølgelig gør man det. Men jeg synes, at kulturændringen er vigtigere end de nødvendigvis friheder, man har til at købe alkohol. Men det foregår ikke det samme som kulturændring. Mm-hmm. Jeg synes, at kulturændringen er vigtigere. Mm. Og det er helt klart, at hvis man hæver aldersgrænsen for, hvornår det er, man må købe alkohol, så følger kulturen med. Mm. Så bliver det lige pludselig ikke lige så i orden at give unge mennesker en sixpack med hjemmefra til 9. klasses afgangsfesten, hvis man ved, at normalt så er det kun 18-årige, der må købe alkohol, ikke 14-årige. Linde, når man ser på statistikken, ikke, når man ser på, hvor mange unge og børn, som i ret lange perioder af deres ungdom i virkeligheden føler sig enormt udfordret, føler sig enormt belastet af de problemer, de står overfor, det kan aflæses i statistikken på en måde, som det ikke kunne for få år siden. Så kan man sige, hvis det her det er et samfundsproblem, så er det også et samfundsansvar at løse det. Og alle de steder, hvor samfundet kan hjælpe unge til at sige, det her det er bedre end det her det er rigtigt, det her det er forkert, der skal vi gøre det. Men spørgsmålet er jo, hvordan vi skal gøre det. Jeg tror ikke, der er nogen, der er uenige om, at der skal gøres noget, der skal sætte fokus på det, men spørgsmålet er, hvordan. Og jeg er bare tilhænger af, at det er via oplysning, det er med, at man er ude og tale med de unge, det er med, at den kulturændring, du efterspørger, at vi tager den fra bunden af, og vi ikke kommer ind med et forbud, fordi at forbuddet, er man simpelthen nødt til at sige, hvordan virker forbudspolitik egentlig? Det er jo købsituationen, der er problemet. Tror man på, at man som 17-årig ikke kan gå ned og købe en øl, hvis man vil? Det kan vi jo se, at de unge mennesker, der er under 16 i dag, sagtens kan. Så det er jo også købsituationen, man er nødt til at håndtere sådan helt konkret. Så der er også alle mulige praktikaliteter, man er nødt til at forholde sig til. Hvordan skal det virke? Hvordan skal det håndhæves? Hvordan skal vi sikre, at kulturen følger med? Og det der med, at man tror bare, at forbud, det løser alting, det gør det bare ikke. Det er jo heller ikke det, jeg har sagt, Laura. Jeg har sagt, at vi skal skabe en kulturændring, og jeg tror, at hæve aldersgrænsen er det mest effektive værktøj, vi har. Men det skal jo selvfølgelig ikke stå alene. Det skal jo følge med, at man på ungdomsuddannelserne eller i folkeskolen er bedre til at oplyse omkring alkohol og gode vaner og sætter forældrene mere i spil, og man måske skruer ned for forbruget af alkohol til gymnasiefesterne. Det har gymnasierne i mange, mange år allerede gået i gang med at lave det arbejde, men hvorfor laver vi? De har ikke fået lov til at gøre det færdigt. Men problemet med det her, det er, og det er der, hvor jeg synes, det bliver lidt umyndiggørende, det er, at det bliver en alt eller intet politik. Altså, lad os prøve at mødes på midten her. Jeg er fuldstændig enig i, at de oplevelser, I taler om, som jeg også skal huske fra min egen tid som helt ung, de er meget problematiske. Men hvorfor er det så, vi ikke bare, siger, prøv at høre, så sænker vi alkoholprocenten. Vi tager gajolshots, vin og alt det med de høje procenter, som vi kan se, at det, der gør, at unge har en meget slem drukkultur, det tager vi væk. Det forbyder vi. Og så siger vi, 17-årige smedlærling eller 17-årige gymnasieelever, der gerne vil fejre weekenden fredag eftermiddag i Kongens Have eller andre steder med en sixpack, de kan godt få lov til det. Det er ikke noget, vi nødvendigvis behøver at forbyde. Fordi hvis vi laver et alt eller intet politik og laver et forbud, så siger vi også til de unge, I har gået et langt stykke af vejen selv, men nu forbyder vi det fuldstændig. Det synes jeg bare ikke er optimalt. For mig er det ikke alt eller intet. Og det, for mig er kulturændringen markant vigtigere, end hvilken politik vi indfører. Men jeg tror stadig, det er det stærkeste værktøj, vi har i skuffen. Når det så er sagt, så har vi altså en alkoholkultur i dag, som ekskluderer enormt mange unge fra det sociale fællesskab, fordi de ikke kan være med til at drikke. Jeg kan for eksempel se, at de mennesker, jeg stadig ser fra min gymnasieklasse i dag, det var dem, der var med til fredagsbarne, det var dem, der tog med til gymnasiefesterne, mens dem i min klasse i 1. G, som ikke ville være med til de hardcore drukfester, eller måske havde religiøse årsager til at stå uden for det fællesskab, de blev ikke hængende. Blindstrup, når man ser på alle mulige sektorer i samfundet, alle mulige sider af, hvordan vi lever, hvad der er acceptabelt, hvad der bliver betragtet som det gode liv osv., det ændrer sig jo på alle mulige fronter. Er det ikke muligt at sige, at vi kommer til at se tilbage på den alkoholkultur, vi har haft i det her land de seneste årtier, om nogle år i fremtiden, og sige, at det her det var helt skævt, og folk havde den oplevelse, som William fortæller, de havde den oplevelse, som Jakob fortæller, at adgangsbilletten til at være en del af fællesskabet, det er sprudt.
Jo, men man kan jo også godt se, at det går bedre. Altså, vi drikker mindre, men man kan også sige, at vi kan styrke nogle af de fællesskaber, der ikke handler om alkohol. Vi kan styrke nogle af de frivillige fællesskaber, som rigtig mange af os er en del af, som netop ikke behøver sig om at handle alkohol, men hvor alkohol godt kan være en del af rammen. I tirsdags, der kom regeringens udspil, længe ventet udspil, kan man roligt sige, til en reform på sundhedsområdet. Der er nok at diskutere. Et af de centrale spørgsmål, jeg har sagt, som altid er det, vi stiller i aften, nemlig, hvor meget skal politikerne bestemme over danskernes sundhed og i øvrigt deres liv? Nu har vi talt om alkohol, og i de kommende minutter skal det handle om rygning.